Der bliver talt rigtig meget om Ebola i øjeblikket, og det er da også en kan man sige, meget dramatisk sygdom. Så vi skal prøve at finde ud af, hvad der er op og ned på sygdom, og vi skal snakke om virus i al almindelighed. Som I kan se her, så er det per 23. oktober, det er et par dage siden, antal dødsfald i Vestafrika, og 4.922, og det vi kan sige, at vi har hovedvægten er folk, der er omkommet af virusen i Liberia, 2.705, og vi har en små tusind i Guinea og 1.200 i Sierra Leone. Så det er status i øjeblikket for den her sygdom. Og det er en sygdom, der jo er svær at bekæmpe, fordi vi mangler oftest anvendelig medicin overfor virus. Og jeg vil prøve at gennemgå, hvad en virus er for noget, fordi det er jo en størrelse, der er helt anderledes end en bakterie. Noget af det allerførste, vi læste i sin tid, det var det her kapitel om generelt, hvor vi har noget med størrelsesforhold. Og de største celler, vi overhovedet finder i menneskekroppen, eller hele taget finder, det er nervecellerne, hvor vi kan have dem helt op til 1 meters længde. Med cellekroppen her, så har vi den meget lange akson, altså udløberen. Vi har en celletype som et hønseæg her, og ellers så kan vi sådan komme nogenlunde ned til de røde blodlegemer, gærceller, sædceller. Bakterierne ligger hernede i 1 mikrometer i diameter. Mindste celler er 0,1 mikrometer, og så kommer virus hernede. Det vil sige, at virus er klart de mindste 0,08 mikrometer for de største virus i diameter. Det er jo småting det her. Godt. Men hvad er en virus? Det er en partikel, og det er simpelthen et spørgsmål om, at en viruspartikel består. Der findes utrolig mange varianter, men lad os tage sådan en meget hvad skal man sige, udbredt organisation af en viruspartikel. Der er simpelthen en fedtstofholdig membran, og den kommer oftest fra en værtscelle, hvor viruspartiklen snupper et stykke af værtens cellemembran med. I den cellemembran, som er den gule her, der sidder der oftest nogle proteiner på overfladen, og det er nogle virusproteiner. Altså det vil sige nogle proteiner, som virus selv har sørget for at blive dannet. Oftest vil der sidde en kapsel af proteinstof inde i den her partikel, og inderst der sidder så genomet, det vil sige de forskellige gener, og der kan jo være 3 til 1200 gener i sådan en. Det kommer vi til, når vi skal til at snakke om genetik. Virus er en lille toptunet parasit, og der er formentlig rigtig mange virus, som vi slet ikke kender. Og der findes formentlig også virus, der forårsager nogle sygdomme, som vi kender, men at vi slet ikke er klar over, at det er en virus, der står bag. Det virus gør, vi har et billede her, hvor vi trin 1 ser en virus, der via det protein, som virus selv har sørget for at blive dannet, er i stand til at binde sig fuldstændig som en nøgle og en lås, binder sig til overfladen af et protein, der sidder på en celle, og det er en af cellens egne proteiner, som de bruger i alle mulige andre sammenhænge. Men virus kan binde sig, og når først virus har bundet sig til overfladen, så flipper overfladen indad, og virus og fusionerer med den her membran, og så kommer den her lille proteinkapsel med generne ind i cellen. Og her nedbrydes proteinkapslen af cellens egne stoffer, eller enzymer, og det nøgne DNA, altså arvemateriale, kommer ind i cellekernen, hvor det bruger cellens egne kopieringsmekanismer til at lave en hel masse nye kopier af det, og samtidig er der også nogle virus-specifikke proteiner, der bliver dannet, så man kan få den her proteinkapsel på, og til sidst så vil virus være så mangfoldige, at de kommer ud til overfladen af cellen, hvor de så snupper et stykke af cellemembranen med sig og går videre. Nogle gange er
virus jo så effektiv, at den faktisk slår værtscellen ihjel. Og det er der, vi har problemet med forårsagende en form for sygdom. Andre gange er det ikke nogen, skal man sige, alvorligt problem for kroppen at have det her virus. Det kommer helt an på, hvor aggressiv virus er, og hvor meget den slår ihjel på sin vej. Det er også, man kan sige, immunforsvaret bruger nemlig det, at immunforsvaret er nogle celler i kroppen, der flyder rundt i blodet og finder andre celler, der eventuelt er inficeret med virus. Så vi kommer til at snakke om, hvad immunforsvaret er. Men de finder celler, der indeholder virus, og så dræber de cellerne. Det vil sige, at de simpelthen ødelægger cellen. Så kroppen ødelægger sine egne celler, hvis der er virus i. Og på den måde, så forhindres det, at lige så stille og roligt, at der dannes flere virus. Og det betyder også, at man bliver rask på et eller andet tidspunkt, når man har fået en virus. Lige på nær en række lidt grumme eksempler. Andre gange så er virussygdommen så hissig, at patienten dør, inden immunforsvaret har nedkæmpet virus. Der er simpelthen 3 måder, man regner med. Der er en akut infektion. Den kender vi fra f.eks. influenza. Man går hen en dag og bliver småsyg. Man bliver mere syg. Og så på et eller andet tidspunkt, så bliver man pivsyg, og man går ikke på arbejde, og man ligger der med høj feber og har det mega dårligt. Og på et eller andet tidspunkt i løbet af nogle dage, så har man det godt igen. Og det er simpelthen et spørgsmål om, at koncentration af virus, der kommer virus, der så angriber kroppens celler, og det er nogle bestemte celler i kroppen, der er forskellige fra virus til virus. Og der bliver dannet en masse virus, der går ud og angriber nye celler, og man får det mega dårligt af det. Og immunforsvaret kører på højtryk, og man får feber og utilpas. Og på et eller andet tidspunkt, så knækker kurven så, fordi immunforsvaret får overtaget. Virus bliver bekæmpet, celler med virus bliver dræbt, og på et eller andet tidspunkt er der ryddet op. Og så er det det. Det hedder en akut infektion. Det næste, der kan ske, det er det, som vi for eksempel kender fra forkølelsessår, nemlig herpes simplex. Der er et angreb, hvor man får en irriterende gang forkølelsessår i mundvin, og så er der ellers ro. Og hvis vi hopper tilbage og kigger på den her figur, så skyldes det, at de her virus, de ligger inde, de kan ligge i mange år og være, måske er det sådan nogle kapsler her, der ligger i mange år uden at blive angrebet. Og på et eller andet tidspunkt, så frigives af nogle forskellige årsager, frigives der DNA, og så kommer der pludselig en ny infektion. Det kalder man en latent infektion, det vil sige, at man egentlig kører uden sygdomstegn i mange måneder eller år, uden at der egentlig er virus, og lige pludselig kommer der et nyt udbrud, som så selvfølgelig bliver angrebet af immunforsvaret og nedkæmpet. Så har vi her det, der hedder en kronisk infektion, og kronisk infektion, det kender vi fra for eksempel hepatitis, det er leverbetændelse eller HIV. Man får sygdommen i starten, og så forsvinder den igen, for eksempel med HIV, hvor man er i en fase, som ikke umiddelbart giver nogle symptomer, og så pludselig på et eller andet tidspunkt, så kommer infektionen igen. Så den ligger jo egentlig og har nogle relativt simple symptomer. Lidt værre med leverbetændelse, hepatitis B, hvor man faktisk får sygdommen, og så har man egentlig en konstant virusinfektion, der giver svækket lever, ikke nødvendigvis lige så voldsomt som i starten. Det kalder man en kronisk infektion. Så det er de 3 faser, vi har i virusinfektionens forløb.